Så hop med ned, Mav. Og det gør jeg også. Hernede. Connector. Løber ind på B-side. Ja. Skal jeg flashe ud? Hold, kig der, Mav. Jeg er done. Jeg flasher ud nu. Jeg er fucking done. Der er en, der pusher castle, dreng. Ud. Jeg skal fandme ikke ud. Sådan noget. Der er en, der pusher castle, han kan godt komme bagfra. Altså, hvad er det, de laver? Og jeg forstår ikke. Var I ikke ude? En sten. Bagfra. Ej, Bagfra. han er lige over den, Og en connector. Ham der legal, han er sådan en fucking idiot. Hvad fanden på, han lægger rigtig meget, det ikke ser mig rigtig meget. Jeg har Tip mig om i ske her. Ja. It goes out. Det ser sådan noget. Bomben var der i hvert fald. Nice. Men altså, nice lille, eller ikke lille, fucking swank, mand. Jeg bliver lige droppet. Matrix. Stadig steps af, eller hvad? Ude for Matrix i hvert fald. Mav løb over på A. Ja, okay. Hvad? Nice. Bum.